Dette er en Sectram-video, hvor vi drøfter, hvordan du bedst beskytter dine data online mod phishing-forsøg. I denne video der ser vi nærmere på det ansvar, brugerne har for at beskytte deres følsomme oplysninger. Lad os begynde med at forstå, hvad phishing er, og hvordan du kan beskytte dine data mod denne almindelige online-trussel. Phishing er en form for social engineering, hvor cyberkriminelle udgiver sig for at være legitime institutioner for at narre dig til at udlevere følsomme data. De forsøger at lokke folk til at udlevere personligt identificerbare oplysninger, bankoplysninger, kreditkortoplysninger og adgangskoder. Lad os nu udforske nogle almindelige phishing-trusler, som du bør være opmærksom på. 1. Vildledende e-mails. Phisher sender ofte vildledende e-mails, der ser ud til at være fra pålidelige kilder, for at narre dig til at klikke på ondsindede links. 2. Falske hjemmesider. De skaber overbevisende kopier af legitime hjemmesider, hvor du ubevidst kan indtaste dine følsomme data. 3. Spear phishing. Phisher går målrettet efter bestemte personer eller organisationer og bruger skræddersyede beskeder for at øge deres succesrate. For at beskytte dine data mod phishing, skal du overveje disse 10 vigtige tips. Tip 1. Vær forsigtig, når du klikker på links eller downloader vedhæftede filer. Phisher bruger forskellige taktikker til at lokke dig til at klikke på ondsindede links eller downloade inficerede filer. Tip 2. Brug multifaktorgodkendelse, MFA. MFA tilføjer et ekstra lag af sikkerhed, som gør det sværere for hackere at kompromittere dine konti. Tip 3. Brug antivirus og anti-malware software. Disse værktøjer hjælper dig med at opdage og beskytte dig mod phishing-trusler. Tip 4. Hold dig informeret. Phisher udnytter ofte aktuelle begivenheder eller nyheder til at skabe overbevisende påskud. Hold dig opdateret for at genkende deres taktik. Tip 5. Brug en password manager. Undgå at genbruge adgangskoder for at beskytte mod tyveri af oplysninger. Tip 6. Del ikke følsomme oplysninger. Del aldrig din adgangskode, da det kan føre til sikkerhedsbrud. Tip 7. Aktiver spamfiltre. Brug filtre til at spotte og blokere mistænkelige e-mails. Tip 8. Vær forsigtig med uopfordrede telefonopkald og sms'er. Phisher kan bruge disse metoder til at ramme dig. Tip 9. Gennemgå regelmæssigt dine kontoudtog. Tjek for uautoriserede transaktioner for at fange svindel tidligt. Tip 10. Hvis du er i tvivl, skal du bare ringe. Hvis du tror, at din arbejdscomputer eller dine data er i fare, skal du straks fortælle det til dit IT-sikkerhedsteam. Når du navigerer i den digitale verden, skal du huske, at det er et fælles ansvar at beskytte dine data. Beskyt dine data, og du beskytter os mod phishing-forsøg.